Velkommen til studieprodukt nummer 2. Vi har i dette studieprodukt valgt at fokusere på basketball. Og studieproduktet vil blive bygget op sådan, så at vi tager det øvelse for øvelse, som var det et undervisningsforløb, og så der er en progression i det, og til sidst vil der være en opsamlingsøvelse. Vi skal lære, hvordan man holder på en basketball. Man laver tæet med fingrene. Man lægger armen i en 90 graders vinkel. Man går ned i knæene og slipper. Jeg gør det samme vej som dig. Jeg gør bare sådan her. Når man skal udføre layup-øvelsen, skal man bedømme afstanden mellem sig selv og kurven og korrigere farten, sådan så at man rammer kurven på rigtigt tidspunkt. Man må maks tage 2 skridt, efter man har holdt op med at drible hen mod kurven. Derefter skal man sætte af, så hoppe op mod kurven og forsøge at studse bolden ind mod den sorte firkant på planen. Ved halelejen gælder det om at have overblik, samtidig med at man beskytter sin bold og sin hale. Det er meget med koordinering at gøre, og ikke mindst at skulle holde bolden og halen uden for andres rækkevidde. Succeskriterier og læringsmål for denne øvelse er at holde bolden i gang så lang tid som muligt, samt selvfølgelig ikke at få snuppet sin egen hale. Her er det en koordinationsøvelse, hvor modtagning og aflevering er i fokus. Ved straffekast stiller man sig ved den røde linje og går let ned i knæ med let spredte ben, samtidig med at man bruger den kasteteknik, vi gennemgik tidligere. Når der spilles one-on-one, samles de øvelser, som vi lige har gennemgået, og der kan også tilføjes andre ting, som det blok, man lige så. Det gælder om at dække bolden og ikke forsøge at få den taget. Det gælder om for modstanderen at lægge pres på boldholderen, og derudover så er spillets regler, at scorer boldholderen, så får han bolden igen, han får et point, får bolden igen. Scorer han ikke, så overgår den til modstanderen. Som led i undervisningen skal der løbende foretages evaluering af elevernes udbytte af undervisningen. Evalueringskulturen i idræt er udpræget mundtlig, og det vil den også være i dette tilfælde. Måden vi har tænkt os at evaluere på, det er igennem afprøvninger og observationer af elevernes øvelser, og derigennem igennem elevkommentarer og kritik. I redskabsgymnastik vil vi demonstrere en række øvelser, der har til opgave at lede en frem mod en korrekt udførsel af en vejrmølle og et radarspring. Vejrmøllen er en af grundpillerne i springopbygningen på måtte, og det er en forudsætning, at gymnasten kan bære sin egen vægt på hænderne for at udføre øvelsen. Indøvning af vejrmøller kan foregå på mange måder, men det er vigtigt, at gymnasten får den rigtige rytme ind i kroppen. Fod, hånd, hånd, fod. Opbygningsøvelserne frem mod en vejrmølle involverer tilløb, afsæt, håndsæt og sving. Disse vil vi give eksempler på i videoen. I denne del har vi fokus på de individuelle præstationer og egne færdighedsmæssige læringsmål. Aktiviteten bruges til at fornemme balancepunktet for kroppen ved håndstand. Det er en god indføringsøvelse, da man langsomt får korrigeret kroppen på plads, sådan at tyngdepunktet holdes over understøttelsesfladen, håndfladen. Her er det vigtigt at huske at spænde op i hele kroppen, samle benene og pege fødderne opad.
Samtidig skal hoften være lige over skuldrene, og skuldrene skal være lige over hænderne. Så der er en helt lige linje fra hænder og op til tæerne. Yes. Prøv det. Ja. Det er lidt længere herovre. Sådan der. Sådan der. Okay, klar. Ja. 1, 2, 3, nu. Yes. Yes. Jeg tror også, det bliver for langt væk fra det. Det er nogle punkter, der er sparksvold. Ja, så skal Danny, han skal vise numre. Så skal jeg sige, prøv hvis du spiller dernede. Så skal det være noget varmt. Så numre, vise numre. 1, 2, Kommer nogle fejler med. 2, 5, 3, 4, 3, Skub ud med benene. 4, 5, 2, 1. Ja, ja. Fint. Hvor kører den ud af sådan her? Okay, hvad? Filmer vi det? Det er ikke galt. Før man går videre til araberspringet, er det vigtigt, at man mestrer værmøllen. Under værmøllen er det vigtigt, at man holder kroppen stræk og kåren spændt. Som hjælpemiddel til at lave en værmølle kan man drage brug af forskellige rekvisitter. Vi har valgt at gøre brug af en buk, som er med til at give nedfaldet længere afstand og derved længere tid til at strække kroppen i møllen. Man kan også bruge en madras med hælder. Ja, ja. Jeg tror for den fjerde. Ja, det er måske det samme faktisk. Jeg prøver at lave afspring i stedet. Go! Men jeg er stadig over. I øvelsen hovedstand med overslag trænes kipbevægelsen i hoften, hvor det også er her kraften i bevægelsen ligger. Kippet udføres med benene, underkroppen ved at bevæge underkroppen aktivt nedad og bremse bevægelsen i den krumme kropsposition, hvorved der sker en overførsel af bevægelsesmængde til overkroppen, som bevæger sig opad og hele kroppen roterer. Hænder og hoved og nakke placeres på skumplinten i en trekant, benene føres strakte over resten af kroppen. Overslaget kan med fordel udføres, hvor der er en niveauforskel, så gymnasten lander lavere end afsættet. Araberspringet startes ligesom en værmølle, dog sættes begge arme i madrassen samtidig, så der landes med samlede ben. Cirka halvvejs rundt i springet tilføres et kip, hvor man samler benene og drejer kroppen, så man lander den modsatte vej af, hvor man startede. I direkte forlængelse af araberspringet hoppes der med fuld kraft, og benene trækkes op til brystkassen, så der landes med samlede ben igen. Kigger vi på vores udførsel af springen, så skal der være mere fokus på at få tilløbet med. Samtidig skal der arbejdes med smidighed, balance og kropsholdning. Vi skal derudover huske at have fokus på at strække benene og spænde i koremuskulaturen. Som evalueringsmetode har vi valgt at gøre det formativt ved, at læreren giver den enkelte elev feedback på dennes præstationer og idéer til forbedringer. Her ser vi en afrikansk regndans. Afrikansk dans udviser en legende energi. Kroppen i dansen er grounded og tyngdesøgende. Trinene gentages igen og igen, og det er fødderne, der er bærende i rytmen. Ja, det er fint.
Vi har valgt at indføre hobbydansen. Dette er generelt mest en mandlig del af befolkningen, der udfører det. Det markerer mandens maskulinitet.